For at hæfte de her ender, så bruger jeg en ølnål. Man vil hæfte dem altid på indersiden af strikket, så man ikke kan se det. Så for eksempel den her, så vil jeg hæfte den på den her side. Og jeg hæfter den ved at træde tråden igennem ølnålen. Sådan her. Og så vil jeg sy den lidt ned igennem her, så når tråden vil komme hernede. Sådan her. Og så vil jeg sy den fast i en af de her masker. Det gør jeg ved at tage den igennem en maske. Og så vil jeg lade være med at trække den helt igennem, men sådan at man har en lykke her. Og så vil jeg tage den her tråd igennem lykken 2 gange. Og så vil jeg stramme til. Det er meget vigtigt, at man strammer godt til. Og så vil jeg slå en almindelig knude. Og man skal så stramme meget godt til. Og så kan jeg bryde garnet. Og så er tråden fæstet. Og det gør jeg med alle de forskellige ender. Når man skal sy knapper i, så er det en god idé at først lægge alle knapperne, ligesom man gerne vil have dem. Og se sådan cirka, hvor lang afstanden skal være, og hvor mange knapper man vil bruge. For at sy knappen, så skal man bruge en nål, eller en ølnål. Men det er meget vigtigt, at nålen kan komme igennem det her hul på knappen. Så skal man bruge noget tråd. Jeg bruger bare det her rester fra garnet. Og det er smart at bruge den samme farve som trøjen. Så jeg vil starte her med den nederste knap med det her garn. Så vi tager bare lidt af det her garn. Og klipper det. Og så skal jeg træde det på den her. Det kan godt være en lille smule besværligt, men så fik jeg tråden på nålen, og jeg er klar til at sy knappen. Jeg syr knapperne mellem det her. Langs cardigans kant her, så er der en vrangemaske. Jeg vil gerne sy mine knapper ind i den, så at jeg vil vide, at de vil være lige hele vejen opad. Så jeg starter her i bunden med den nederste knap, og lægger den cirka der, hvor jeg vil have den. Tænker sådan her. Så tager jeg min nål og syr op igennem knappen fra bagsiden. Så jeg syr, så jeg rammer det her hul og trækker den igennem, men ikke helt igennem, så jeg har den her tråd på undersiden. Og mens jeg holder knappen, ligesom den skal være, så tager jeg min nål ned igennem knappen igen, og trækker igennem. Og så vil jeg knytte de her 2 tråde. Så jeg lægger lige min ølnål her, og så vil jeg knytte de her tråde sammen med en dobbeltknude. Faktisk så kan man bare knytte den 3 gange, hvis det er det. Så vil jeg sy igen nedefra og op igennem det første hul. Og ned igen igennem det andet hul. Og det vil jeg bare gøre et par gange, indtil der ikke er plads mere i det her hul. Det kommer lidt an på, hvilken type knap man har.
Og måske er der 4 huller, så skal man sy igennem alle 4. Men i min knap her er der kun 2 huller. Sådan her. Og så hænger den fint fast. Man kan lige tjekke, sådan at den er godt syet. Og så vil jeg bare fæste de her tråde igen med at knytte. Et par gange. Og så vil jeg bryde garnet på den her. Og så vil jeg fæste de her ender ligesom almindeligt. Og jeg vil stadigvæk have min tråd på garnet her, klar til at sy næste knap.